Alt for ham er Oswald Chambers. 10. marts. Hav et budskab og vær et budskab. Paulus skriver, prædik ordet. 2. Timotheus 4:2. Vi frelses ikke for at være kanaler, men for at blive Guds sønner og døtre. Vi er ikke forvandlet til åndelige medier, men til åndelige budbringere. Budskabet må være en del af os selv. Guds søn var Guds eget budskab. Hans ord var ånd og liv, og som hans disciples, således må også vores liv være sakramentalt udtryk for vores budskab. Det naturlige hjerte vil yde en hvilken som helst tjeneste, men hjertet må synderbrydes og synserkendelse dybes med Helligånden, bliver infiltreret i Guds plan, før livet bliver budskabets sakramente. Der er forskel på at aflægge vidensbyrd og holde en prædiken. En prædikant er en mand, der har forstået Guds kald, og er besluttet på at bruge hver evne til at forkynde Guds sandhed. Gud tager os ud af vores egne hensigter med vores liv, og vi er blevet knust for at blive formet og anvendt, som disciplene blev det efter pinse. Pinsen lærte ikke disciplene noget nyt. Det gjorde dem til lemliggørelsen af, hvad de prædikede. I skal være mine vidner. Lad Gud få fuld frihed, når du taler. Før budskabet skal kunne frigøre andre sjæle, må du selv være virkelig fri. Saml dit stof sammen og stik ild på det, når du taler.